Jeg hedder Beat Mogensen. Jeg er yderst erfaren inden for kundeservice, sagsbehandling og lettere bogføring. Det er noget, jeg brænder for, og det er noget, jeg fortsat gerne vil arbejde med. Jeg motiveres af at gøre en forskel og hjælpe andre mennesker. Jeg værdsætter at skabe nogle værdifulde relationer, da jeg mener, at en god relation det skaber et bedre samarbejde. Noget, jeg gerne vil huskes for, det er min tålmodighed. Det er min professionelle tilgang. Det er, at jeg har gået den her ekstra mil for, at mine relationer eventuelt kan nå deres mål, og for, at jeg har bidraget til den gode kundeoplevelse. Jobs, jeg har søgt, har altid været, hvor servicedelen kommer ind i min hverdag, hvor jeg servicerer og vejleder og skal dygtiggøre mig, så mine evner og kompetencer de kommer i spil. Hvis I vil kontakte mig, så kan I skrive til mig på mail eller kontakte mig på min mobil. Tak fordi I lyttede med.